Nu er jeg kommet til, hvor der skal hæftes ender. Jeg har mit stykke her, og jeg har mit stykke her, hvor jeg har strikket glatstrik. Jeg har allerede været i gang med at hæfte ender på den ene, så jeg har taget garnet, og så har jeg ligesom syet det ind og ligesom skjult det. Og når man har gjort det, så kan man bare klippe garnenden af og hive lidt, og så kan man faktisk nærmest ikke se, hvor den har været. Jeg viser det også lige her på den anden ende. Og her synes jeg, det er vigtigt, at begge hæftninger, de er på bagsiden. Så jeg har den her, det her, hvor jeg er lukket af. Og så går jeg simpelthen ind i mit strik. Og så syr jeg sådan lidt op. Og jeg syr lidt ned. Og så kan jeg sådan lave lidt zigzag, hvor jeg kan skjule garnenden. Og jeg har bare gjort sådan her. Når man har strikket rette riller, som jeg har gjort her, så kan det være lidt svært at hæfte på en måde, hvor det er helt usynligt. Men her der er det rimelig usynligt. Men det er jo i hvert fald bagsiden på min butterfly. Så nu vender jeg den om. Og så tager jeg mit stykke her. Det skal jeg jo ligesom have lagt ud. Og så skal jeg jo have syet det her sammen. Og det jeg kan gøre, det er, at jeg kan tage den ene garn ind. Og lige nu tråd nålen. Og husk, det her det er bagsiden. Og så er jeg jo herover. Så nu syr jeg over i de her masker og henover. Og så gør jeg det den anden vej tilbage. Sådan det ligesom bliver sådan noget zigzag i maskerne. Så har jeg egentlig fået den syet fast. Og nu gør jeg det bare tilbage igen for lige at hæfte ekstra godt. Og så kan jeg lige sådan køre den ind i her. Og klippe hen inden af. Og det samme, det gør jeg også med den anden her. Jeg sikrer mig, at det er godt hæftet. Og så kan jeg lige lave sådan en på tværs og klipper af. Og vender om. Så har jeg simpelthen min færdige butterfly. Og så er det jo, man kan finde ud af, at man har et silkebånd, man kan putte igennem her, så man kan have den på skjorten, eller man vil putte det med en lille sikkerhedsnål, hæfte den fast. Men nu er den i hvert fald færdig. Tada!